Gerne tjekke den her lap. Ja. Det svært rigtig med. Ej, så vil jeg gerne have sådan en bars her. Goddag. Hej. Hvordan sker den? Jeg vil gerne tjekke den her lokkeboks. Ja. Ja, der er gevinst på en rejse. Og hvad? Kan du ikke også lige tjekke den? Hej. Er det her, man kommer til Sandvej? Nej, det her det er ligesom en vandretur til Kenya. Jamen er det ikke det rigtige billet? Det er en rigtig billet, men du kom på en vandretur. Jeg er nødt til at skynde mig hjem, så peger vi ting om til. Alle passagerer til Kenya bedes gå til gate nummer 4. Jeg har en vandretur. Ja. Laver Peter nu? Nej, hvad laver han? Ej, helt ærligt. Nej. Og så filmer... Ja. Nej, så... Det var godt. Det var jyttet. Ikke så meget. Det er dejligt endelig være lidt mere sammen der. Ja! Tia! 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 Vi har lejrebål her. Vi har lejrebål her. Mennesker overalt her. Mennesker. Tak for det. Det var her. Nej, jeg vil tage op for lige.